Da landegrænsen mellem Danmark og Tyskland blev trukket i 1920, der skete det efter to folkeafstemninger. Der var en folkeafstemning i en nordlig zone, zone 1, og i en sydlig zone, zone 2. Men i virkeligheden, der var forarbejdet stort set gjort inden afstemningerne. Der var nemlig en historiker, der hed H.V. Clausen. Han tog simpelthen flere fodrejser gennem sogn for sogn, matrikel for matrikel. Der kortlagde han simpelthen de nationale skel, altså hvor den grove grænse mellem dansk og tysk kom til at gå. Så da man trak linjen i 1920, der var det stort set efter den linje, som H.V. Clausen han havde gået i slutningen af 1800-tallet. Og derfor kalder man også denne grænse eller denne linje for H.V. Clausen-linjen. Flere steder der har den dansk-tyske grænse nogle pudsige forløb. Da den blev trukket i 1920, der kom den til at dele landsbyer og små sogne ofte på tværs. Så derfor kan man lige så let tale om Slesvigs deling som om en egentlig genforening. Vi står her ved Skomagerhus, eller Schusterkarte, som den hedder på tysk. Her kan man kun komme over med cykel eller på sin gåben. Der er en lokal kunstner, der har hængt nogle malerier herop som kunstneriske kommentar til den danske grænsekontrol og med en bestemt hilsen til den danske statsminister Mette Frederiksen. Her ved Schusterkarte før, der var det kun lokale beboere, der kunne komme over i gamle dage, men det stoppede med Schengen-aftalen i 2001, og siden dengang har broen været helt åben. Da afstemningen om de nationale tilhørsforhold fandt sted i Slesvig i 1920, der blev der stemt i to zoner. Der blev stemt i zone 1, som kom til at svare til det senere Sønderjylland, og der blev stemt i zone 2 i Mellemslesvig, som var en ca. 20-25 km lang strimmel syd for den nuværende grænse. Her i Kovmølle, der fulgte grænsen mellem zone 1 og zone 2 først Krusåen, og det kunne være kommet til at gå sådan, at fabrikken faktisk, altså Kovmølle, var blevet delt fra arbejderboligerne, fordi Krusåen går lige igennem fabrikken. Arbejderboligerne var så kommet til at ligge på den tyske side, mens fabrikken var kommet til at ligge på den danske side, og det fandt man så ud af ikke var særlig smart, så man endte med at slå de to zoner sammen lige her i Kovmølleområdet. Det endte med at blive et tysk flertal her i Kovmølle, og dem, der ejede fabrikken her, aktionærerne i Hamborg, de havde lige nået at true arbejderne i området, at hvis de stemte dansk, jamen, så skulle de bare vide, så risikerede fabrikken simpelthen at flytte længere sydpå i Tyskland. Her ved Vilmkærgård, som ligger lidt vest for motorvejsgrænseovergangen ved Frøslev, der er Danmarks sydligste grænseovergang ad landjorden. Vilmkærgård ligger på den danske side af grænsen, og vi står lige her på den tyske side af grænsen. Og grænsen den løber faktisk på den nordlige side af Vilmkærvæg. Gårdejeren her han har en lade i Tyskland og også et stykke land i Tyskland. Så han skal faktisk krydse vejen her for at komme over til sin lade, når han skal over til den i Tyskland. Førhen der var det sådan, det var før Schengen-aftalen trådte i kraft, dengang man skulle egentlig officieltvis passe,
der var det sådan, at gårdejeren han kunne egentlig bare krydse grænsen uden problemer. Det afstedkom aldrig problemer med de lokale grænsevagter. Men kom der grænsebetjente fra Berlin, som var vokset op i et helt andet miljø hertil, jamen så var det værsgo at vise passet hver gang, at bondemanden gårdejeren han skulle over til sin lade. Vi er nu på vej fra øst til vest langs landegrænsen, og her er vi kommet til grænseovergangen ved Pipers Mark, som ligger cirka på halvvejen. Den 4. januar, da var det nøjagtigt 5 år siden, at den daværende statsminister Lars Løkke Rasmussen han indførte den første grænsekontrol. Dengang blev der sagt, at det var midlertidigt, og det i første omgang ville vare 14 dage. Der er nu gået 5 år. Der kom først en grænsekontrol, så kom der et vildsvinhegn, og prikken over i'et for mange her i grænselandet, det var så, da coronakrisen kom. Fordi der blev grænsen jo virkelig hermetisk lukket mange steder. Der var familier på begge sider af grænsen, som ikke kunne besøge familier på den anden side af grænsen. Vi forlader nu Pipers Mark og tager længere vestpå over til Aventoft. Vi er nu nået til Aventoft lige syd for Tønder, og her kunne grænsen, eller skulle grænsen egentlig have haft et helt andet forløb, hvis det var, man havde skulle følge det demokratiske princip helt til dørs. Fordi i Tønder og i Højer, der var der faktisk klart tysk flertal efter afstemningen i 1920. Alligevel så valgte man at lægge grænsen her syd for Tønder ved Aventoft lige ud, fordi problemet havde lidt været, at den ellers var kommet til at gå sådan lidt zigzag. Fordi først i Tønder var der tysk flertal, så kommer man til Møgeltønder, der var der dansk flertal, så kommer man så til Højer, og der havde været tysk flertal. Derfor havde grænsen sådan fået et lidt bugtet forløb, og det havde været uhensigtsmæssigt, både på grund af afvandingsforholdene her i marsken, men også på grund af jernbanernes forløb. Tønder var dengang et jernbaneknudepunkt. I dag, jamen, der betyder jernbanen knap så meget. Det nok mest ejendommelige stykke af landegrænsen, det findes her i landsbyen Rudbøl. Grænsen den går simpelthen ca. 170 meter igennem byens hovedgade. Og på den ene side af hovedgaden, der bor man så i Tyskland, og på den anden side af hovedgaden, der bor man i Danmark. Og det vil sige, at ens genboer kan bo i det modsatte land. Når man står midt ude på hovedgaden, så kan man stå tværs over grænsestenen med det ene ben i Danmark og det andet ben i Tyskland. Og da grænsen den blev trukket i 1920, der kom den til at dele mange familier, skille hele familier ad simpelthen. Og det oplevede man også i forbindelse med coronapandemien i foråret 2020, hvor grænsen pludselig blev lukket hermetisk igen. Så mange her i området, de var simpelthen skilt fra hinanden af en hård grænse igen. Herude ved det fremskudte dige i Vadehavet, der står den sidste grænsesten, og det er grænsesten nummer 280. Vi er begyndt helt over i den anden side på østsiden ved Skomagerhus, og der var det grænsesten nummer 1. På grænsestenen her, der står D'et for Danmark, og DRP, det står for Deutsches Reich Preußen. På den måde, der er den ikke helt opdateret, fordi Preußen findes ikke mere. Oprindeligt da var grænsesten nummer 280 her bag mig, var grænsesten nummer 278. Men den har man nu givet et nyt nummer og så rykket lidt længere vestpå, for den stod oprindeligt cirka en halvanden kilometer, 2 kilometer længere østpå ved Siltoft. Men den har altså fået et nyt nummer.
Og her, der kan vi ikke komme længere, så der slutter vores tur.